que je parle mieux, puis ça me dit que je parle plus à moi. Ah, je suis en fait comme si j'en habite. Ouais. C'est du tout. Ouais, je comprends. Okay. Thank you. København. Så er vi ankommet til København. Det var det, jeg tror, vi kørte med. Det var dejligt. Det er dejligt. Jeg har min kofferet. Med mine ting med, som jeg skal sove med. Og nu er vi inde på banegården. Det er derfor, det larmer så meget. Og ja. Der er langt ned af mig. Så er de andre lige på toilet. Jeg venter. Det er ikke mig, det der. Er I færdige? Ja. Nu er det godt. Lige nu er vi inde i en anden slags butik. Hvad for en butik? Magasin. Jeg elsker rulletrapper. Så er vi altså kommet ned på toget, eller ned på værelset. Og sådan ser sådan her ud faktisk, så der er sådan lidt seng. Og faktisk den her skal jeg sove. Det er fedt. Og, og min mor og min moster skal sove her, så er der sådan et lille spejl her. Eller, så der går råbe herude, og lys og sådan noget. Og toilet. Jo. Toilet. Lyset virker, og der er så lidt der. Så det kan ikke blive meget bedre. Men jeg tror, jeg stopper vloggen her. Altså, jeg fortsætter også i morgen. Men er det fordi, der er ikke så meget mere, vi skal lave, end at gå, eller... end at... hvad det hedder, end at... skal det fjerne den derfor? End at vi skal have noget at spise og sådan noget. Jeg tænker bare, at vi stopper, eller hvad det hedder, vloggen her, eller videoen. Og så ses jeg bare i morgen, hvor vi skal lave noget andet der. Så vi ses, ja, du kan hygge dig, eller I må hygge jer. Hej hej, i Legoland.